skal jeg spille igen og igen og igen med Rasmus. Så ja, vi har tænkt os at spille noget Faction. Så ja, det er sådan set, hvad vi skal lave nu. Yay! I vores jeg har en Faction. Oh my god, der er mange grise. Jeg dræber dem. Shit, vi kan få meget mad for dem her. Der er 5 grise, eller sådan 7. Det er interessant. Rasmus? Hvad? Eller, der er kommet mega mange grise, jeg dræber dem altså. Prøv, jeg har fucking 23 stykker kød. Og 9. Jeg er heldig, mand. Lige pludselig så fik jeg bare en common key. Det er også sket et par gange for mig. Vi var mega heldige. Common crate. Jeg fik ikke noget. Jeg fik kun 3 blocks af iron og 1 stykke diamant og 3 blokke emerald. Jeg vil have noget godt. En gang der synes du, det var det bedste i hele verden. Ej, ikke det. Der fik jeg noget meget bedre. Warp crates. Nå, lad os gå ned og mine lidt i vores rigtige mine, ikke neder. Ja. Yeah. Så, yes. Hallo Rasmus, jeg får egentlig gæster om lidt, men det er sgu da i maden. Så lad os komme ned og få minet. Skriv de fede svin. Men må jo faktisk godt kalde grise for svin. Nå jo, det er jo faktisk svin. Ja, kom. Så har vi et kokerod. Og land blødt på den i midten. Rasmus. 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 Hvad? Kom. Og Okay. jeg har fundet jern. Hvad er det her for noget nu? Nej. Jeg har fundet en bedre min hernede. Fuck, pas på. Pas på. Det skulle jeg ikke. Gå ned og tag de ting. Døde du? Det tager pas på for sent. Gå ned og tag de ting. Så hvad for nogle ting? De ting, der er nede på bunden af minen. Jeg har et halvt liv. Jeg vil have alle mine ting. Jamen, jeg kan ikke give dem til dig. Mand. Prøv, jeg kan hoppe ned i lava i 4 minutter. Når jeg spiser guldæbler. Fuck, hvor sejt, mand. Din ting ligger hernede. Bare TP mig. Nej, jeg er nede i minen. Altså, men bare TP mig. Nej, jeg er her. Kom. Where's my books? Where's my pants?
Where are my pants? Jeg har givet dem. Oh, my pants, my pants. I love my pants. Creeper! Fuck. Man. Okay. Jeg er kommet ind i en stor mine, mand. Det er fedt, hvis jeg finder diamond. Rasmus, TP mig. Jeg er kommet ind i et mega godt sted. Rasmus, TP mig. Hvad? Jeg vil bare ikke spille Fatty, okay? Så lad os spille noget Herobrine's Chamber. Nice. Jo. Nej. Jeg går ind og spiller Jerry and Harry. Jeg går ind og spiller... fuck min mave. Jeg går ind og spiller på Jerry and Harry. Herobrine's Chamber. Jeg ved ikke, hvad for en arena jeg lige gik ind i. But in reality, I was just shown the money. I took a bill in Ibiza to show that I was cool. Er du ikke så spillet Herobrine's Chamber med mig hvad det hedder, Jerry and Harry? No. For det er mega sjovt. I took a bill in Ibiza just to show that I was cool. Nå, okay. Jeg hakker ikke den her gang. Jeg fik det til ikke at hakke. Ja, okay. Hej alle sammen. Eller nej, undskyld. Husk at subscribe, og jeg skriver Rasmus' kanal nede i beskrivelsen. Og ja, husk at subscribe og like, hvis I vil se mere af det her. Så ja, vi ses til næste gang.